Jeg hedder Mads. Jeg går på SUS-skolen afdeling Asnæs, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Det er flot, Gustav. Det er da ikke endnu. Skal det ikke være med? Jeg kan også have det med. Det er ikke fandme meget gode. Det er så stærkt. Ej, der så det. Jeg er faktisk min svar. Jeg sagde, det er den her. Det er fisken, der trækker sådan der. Og det er... Kan man bo derude? Ja, kan man bo derude?